Jeg er lige kommet op nede fra stranden. Det er stegende varmt, og teltet det har stået i solen og bagt hele formiddagen. Hvis der er en ting, jeg drømmer om, så er det noget koldt at drikke. Men lad os lige prøve at se, hvor varmt der er blevet inde i teltet. Termometeret, det havde jeg lagt herinde i teltet, bare for at se, hvor højt det ville komme op i løbet af sådan en formiddag. Og det går kun her til 40 grader, og min sanden, om det ikke er over de 40 grader. Jeg har på forhånd puttet en cola her i køleskabet, bare for at se, om den kan holde sig helt kold. Men for at teste ekstra af, så kunne jeg jo smide termometeret i og se, hvad der sker. Lad os nu smage efter. Perfekt. Den er lige et par grader varm, men lad os se. Termometer, det kan jo ikke lyve. Vi har valgt en Cool Freeze CDF 18 fra Waco. Tallet 18 henviser til, at der er 18 liter inde i køleboksen. For os har det været en rigtig passende størrelse for en køleboks. Noget af det smarte, det er, at den både kan sættes til, når man er inde i bilen i cigarettænderen, og så har vi købt en adapter, så vi rent faktisk kan sætte den i stikkontakter, når vi er på campingpladsen. Den store fordel ved en kompressorkøleboks i stedet for en termoelektrisk, det er, at det er fuldstændig irrelevant, hvilken temperatur der er udenfor, så kan den, vi har valgt, faktisk køle ned et sted mellem 10 grader og minus 18. Lige præcis det, man indstiller den på, så man kan få det helt stivfrossen, hvis man har lyst til det. Hvis man nu har valgt en termoelektrisk, som er lettere og billigere, jamen så kan det kun gå et vist niveau under den omgivende temperatur. Hvis man lige skulle remse et par af detaljerne op for vores boks, så er den energibesparende. Der er plads til stående 2 liters flasker. Der er et låg, som kan klappes helt op, faktisk tages af, eller endda låses, når man kører afsted med den. Der er også en stabil bærebøjle, og så det, at den kan sluttes til 230 volt på campingpladserne. Det er rigtig smart. Vi har ikke haft mange kritikpunkter på vores Cool Freeze CDF 18, men det eneste er, at den er lidt tung og selvfølgelig en smule klodset at have inde i bilen. Og helt ærligt, så kan man godt høre den, når man ligger og sover i teltet. Så man skal ikke have den stående lige ved siden af sovekabinen, men ellers har vi ikke haft noget brok. Så tog jeg termometeret op, og nu havde jeg indstillet det til lige en 2-3 grader, og det er sandelig det køler ned til. Fordi ved at det er med kompressor, det er en kompressor-køleboks, som vi har valgt at have med, så ligegyldigt hvilken temperatur der er udenfor, selv inde i et telt på over 40 grader, ja, så hiver man en cola op, der er iskold, mad til Carla, som kan have den rigtige temperatur, altså ingen bakterier. Og jeg vil sige, at den eneste konklusion, man virkelig kan tage med den køleboks, vi har haft med, det er, at den har været fuldstændig uundværlig, for at være helt ærlig. Vi har haft frisk mad, vi har sparet masser af penge, hvis man tænker på det. Det har været bekvemt, vi har altid haft det friske, kolde mad, kolde drikke lige ved hånden. Så jeg vil sige, hvis der er én ting på den her tur, jeg vil have haft med, og jeg vil have med, så er det den køleboks. Den har virkelig været en stor glæde.